Ja, bare bryster er bedre end bryster med tøj på. Bare bryster. True, true. Det er ikke bryster, du har aldrig været mere fucking right. Du har aldrig haft mere ret i dit liv. Nå, no, nå. No. Aldrig. Aldrig? Aldrig. Aldrig, aldrig? Aldrig, aldrig. Aldrig, sig aldrig. Ditte, tænk på bryster, hvis du vil clutch. Se, nej.